Priserne på dit hus er faldet, din pensionsopsparing er en joke, og smør er noget, vi nærmest ikke har råd til længere. Men hvad nu hvis jeg siger, at der er en måde at spare penge sammen og samtidig have det sjovt? I virkeligheden er det slet ikke mig, der skal give dig gode råd, fordi min egen økonomiske sans minder om en 12-årig med et visakort. Så jeg håber, at min gode kollega Frederik har lidt mere økonomisk tæft. For i dag skal vi undersøge, om du kan tjene penge på at købe en fed bil. Godmorgen. Spændende. Indendørs i dag. Kan jeg vide, om vi skal være det hele dagen? Ja, hej Frederik. Hej min mand. Hej. Godt at se dig. Ja, i lige måde. Velkommen her til en tilfældig parkeringskælder. Ja, tak. Under lyset. Skal du have. Ja. Jeg har fundet en bil på Bilsor selvfølgelig, som er til salg hos Repeatly Leasing. Ja. Men jeg har lige et spørgsmål, inden vi går i gang. Ja. Synes du selv, at du er økonomisk ansvarlig? Utrolig. Okay. Altså i udtalt grad. Okay. Ja, ja. Det er perfekt, for det er jeg ikke. Nå. Men det er lidt det, vi skal snakke om i dag. Så kom og se den bil, jeg har fundet til dig. Oh. Ja. Ja. Hvad siger du så? Det ser sgu da godt ud. Ja, det ser nemlig godt ud. Ja, det, jo, det gør. Det er en BMW 135i. Yes. Okay. Med. Prøv at komme og se. Jeg ved godt, hvad du vil vise mig nu. Hvad vil jeg vise dig? En manuel gear. Lige præcis. Ja. Den er nemlig manuel pind, ikke? Sådan. Det er sådan, det skal være. Det er nemlig rigtigt. Det er en lækker lille bil, synes jeg. Det synes jeg også. Men at du kan lease den med en udbetaling på 46.000, og så koster den 3.200 kroner om måneden. Okay. Det er en sådan 12 måneders leasing-aftale. Bilen har kun kørt 80.000 km. Okay. Jeg synes jo, den er helt vildt fræk. Sådan en, den er lidt simpel, underspillet, elegant. Det synes jeg. Nå, men prøv her. Jeg tror, at det her det er sådan en bil, som aldrig rigtig kommer til at tabe sin værdi. Måske bliver den på sigt mere værd. Okay. Og det er faktisk det, jeg gerne vil snakke med dig om i dag. Yes. Så, 135'eren, den kan du kende ved, at den har større bremse. Og der står BMW på dem. Det gør der ikke på nogen af de andre. Altså på kaliberen simpelthen? Ja. Men skiverne er også større, siger du det? Yes. Den er, altså det er jo, alright. Der er jo altså 1M'eren, ikke, som vi begge to har kørt sammen for mange år siden. Ja. Som rocker helt vildt. Helt vildt. Men som også er lidt for... Den er for dyr, så derfor så har vi taget en 135 Selvfølgelig, det er derfor. Ja. Ja. Man kan også kende 135'eren ved, at den har den her ekstra lille læbe her ovenpå the boot lid. Ja. Ja. For lige at give lidt ekstra downforce. Mm-hmm. Og så skal vi snakke om motoren. Fortæl mig om den. Ja, jeg ved, du elsker sådan noget. Det kan du tro, jeg gør. 1-serien blev lanceret i 4, tror jeg. Og i 7 eller 8 kommer coupéen. Og 135'eren, den bliver lanceret med den, der hedder N54-motoren. Ja. Den har dø turbo. Den her, det er den, der hedder N55. Den har kun én, men den har så en twin. Scroll-teknologi. Ja, præcis. Ja. Yes, lige præcis. Folk, der ved noget om det, siger, at N55'eren er mere solid. Okay. Mens at N54'eren er bedre tuned, fordi den har jo to. Aha. Ja. Hvis du skal købe sådan en her, så er der nogle ting, du skal være opmærksom på. Ikke den her ring, der sidder her omkring oliefilter, men længere nede, der sidder en pakning eller en ring, som kan blive utæt. Mm-hmm. Ikke så slemt. På topdækslet her under det her, alt det her jammerlige plastik, der er også en pakning, som også kan blive utæt. Okay. Det er ikke så galt. Nej. Altså, det, altså du ved, hvis man kommer fra Land Rover Alfa Romeo, så er det ingenting. så er der også noget med højtrykspumpen, altså benzinpumpen. Yes. Det var værre på N54-motoren, men det er altså også, det kan være et problem på N55-motoren også. Men udover det, så er det faktisk en ret solid bil og en ret solid motor. En ting, som er en god ting altid, det er at sørge for, at den får olieskift ofte. Selvfølgelig. Mm.
Skal jeg sende en højt ydende en her, have olieskift oftere end de mere vanlige udgaver 1-serien, ved du det? Jeg tror, at det er det samme interval, okay. Men jeg synes, det er helt sindssygt. Altså, BMW kørte jo med at gøre det måske stadigvæk med det der long life. Ja. Forfærdeligt lort. Du skal bare skifte de der, altså for 10.000, for hver 10.000, synes jeg. Check. Som om jeg gør det i min egen bil, not. Men altså. Ja, men det var lige lidt om E82, som den hedder internt. Men nu vil jeg gerne have, at du fortæller mig noget. Aha. Hvordan kører den? Det bliver vi nødt til at finde ud af. Okay. Ja, nu vågner jeg op. Det der er sådan spekulation, som det jo i virkeligheden er. Ja, jeg synes, det er lidt spændende, men hvordan har du det med at købe biler? Jeg har det faktisk lidt dårligt med lige præcis det der spekulationselement i det. For jeg synes jo, at hvis dit bilejerskab går hen og bliver en forretning, der er afhængig af, om den bliver mere eller mindre værd, så bliver det et regnestykke, som jeg ikke rigtig synes er fedt. Jeg synes jo, biler skal være fede, fordi du kan lide at køre i dem. Og så er det selvfølgelig det er fedt, hvis de stiger i værdi, men hvis det ligesom er succeskriteriet, så synes jeg, det bliver lidt skrøbeligt, fordi hvad så hvis der er et eller andet, der går i stykker? Ej, så går regnestykket ikke op, fordi kan det nu betale sig eller ej at få det her repareret? Og sådan. Jeg synes, at penge kommer til at fylde for meget i det, jeg vil kalde glæden ved at eje en fed bil. Men altså, jeg kan godt se din pointe, men altså, er det ikke meget fedt det der med, at du køber en bil, som du egentlig synes er fed, og så kan den blive flere penge værd? Jo, men jeg synes nemlig, hvis det er den rækkefølge, så er jeg helt med på den, men jeg synes jo ikke, du skal købe en hvilken som helst bil, bare fordi du regner med, at lige den vil stige i værdi. Du skal starte med, at du synes, at bilen er fed, fordi du synes, den er fed. Ja, men som for eksempel den her lille bil, ikke? Jeg synes, at det er en sviske. Altså, lille bil, stor motor, bagstræk og manuel gear, ikke? Det er jo som chokoladekage med vaniljeis, ikke? Det er jo den perfekte kombination, altså. Det var sådan, at bygget sportsvogne gamle, gode dage. Ja. Men er vi enige om, at det her godt kunne blive en bil, som måske aldrig rigtig taber sin værdi, og som måske også bliver mere værd på sigt? Jeg har svært ved at vurdere, om den er nede og ligesom, skal vi sige, runde på nuværende tidspunkt. Men jeg tror helt sikkert, at den her er blandt de biler, man sagtens kunne se, at der ville være noget interesse omkring. Ja. Der har jo historisk set været ret stor interesse omkring alle biler fra BMW, som har enten et fuldt M-efternavn, eller som har lugtet lidt af det i hvert fald. Ja. Og man kan sige, der bliver ikke rigtig bygget flere af de her biler, som du netop beskrev det med baghjulstræk, manuel gear, og som har en i hvert fald forholdsvis analog køreoplevelse. Ja. Så hvis man vil have det, så må man altså ud på brugtmarkedet. Ja. Motoren her er 306 heste. Den går fra 0 til 100 på 5,3 sekunder. Så altså, der er jo sådan rimelig kvik, ikke? Altså, kvik nok. Det må man sige. Kvik nok den føles kvik. Til at lave ballade. Og 6 fremadgående gear. Ja. Altså, og sådan en lille M-skilt, ikke? Det ser også lidt. Det er lidt lækkert, synes jeg. Ja, det vil jeg også sige. Det her er jo sådan lidt de her, skal vi sige, semi-M-modeller, som BMW er blevet rigtig glade for at spytte ud efterhånden. Man kan jo få M-udstyr til de fleste biler, men der er altså nogle biler, som også mekanisk set er lidt tættere på de ægte BMW-modeller, eller M-modeller. Når du købte en 135i, så havde den nemlig M-sportsundervogn og udstyrspakken. Altså det lille fede M-rat der også og sådan noget, ikke? Jo. Det var standard. Ja. Jamen, det, jeg synes netop særligt, det er de mekaniske ting. En ting er skørtesæt og læder, gearknopper og alt sådan noget, men når der faktisk også er nogle mekaniske ting, som er lidt anderledes. Helt sikkert. Og det er også helt sikkert noget, der er med til at kunne drive en interesse op omkring en bil. At der simpelthen er nogle forskelle, nogle unikke kendetegn. Ja. Og så har du jo en BMW derhjemme også, ikke? Det har jeg. Ligesom du har også en BMW derhjemme. Nå, det er rigtigt. Ja. Bevares. Altså, det er lidt en entusiastbil, er det ikke det? Eller hvad? Min BMW, den er købt som entusiastbil, da jeg købte den for, jeg siger lige, 11 eller 12 år siden. Ja. Det er en BMW 318 IS Coupé i E36-generationen, så den sidste af 318 IS'erne. Ja. Så det er også den tungeste af IS'erne. IS'er kom som sådan lidt fattigmands M3'eren. Den havde mange M-stumper, men havde jo ikke den her gudeskønne i E30-generationen 4-cylindret M-motor. Og i 36-generationen var M-motoren en 6-cylindret. Ja. Det havde ingen af IS'erne. Til gengæld var de meget lette, havde andre M-komponenter og var meget, skal vi sige, sportsligt sat op. Men de er meget løse.
140 heste? Jeg tror, min har 140 heste. Det er en 1,9 liters motor? Det er en 1,9 liters motor. Ja. Altså 318 IS er mere end bare et udstyrsniveau. Mm. Altså den har anden motor, den har anden undervogn, den har andre ting. Gearingen, hvad hedder det, er anderledes og sådan noget ting. Er den stedig pris? Aner det ikke. Nå, jeg tror, den er stedig pris. Jeg ved, altså jeg købte den jo sikkert ikke, da den var allerlængst nede, men jeg vil sige, det fylder faktisk ikke så meget for mig, om den er stedig i værdi eller ej. Jeg vil bare gerne køre i den og have, at den har det godt i øvrigt. Ja. Pas på den. Men det, er jo, det tror jeg også i virkeligheden er den bedste måde ligesom, at tjene penge på, kan man sige. Fordi det er i virkeligheden, som du selv sagde, det der med, det er ikke formålet at tjene penge på det. Men du passer godt på den. Mm-hmm. Det er jo det, der bevarer kan man sige, værdien af den. Og du beholder den lang tid, som jo også er med til ligesom, at øge værdien. Så det tænker jeg i virkeligheden er meget godt. Hvor langt har BMW'en kørt? Jamen, den har kørt 190 efterhånden. Mm. Og man kan sige, udover at det ligesom er med til at trække ned, at den får et højere kilometertal, så slider det også på nogle dele, som jeg jo så skal ud og skifte. Ja. Og jeg kender i hvert fald flere, som er meget, meget dygtige til at, skal vi sige, stalle deres biler op. Ja. Og selvom at de færreste biler har super godt af at stå længe, så tror jeg, at hvis man ved det for investeringens effekt, så kunne man godt, skal man sige, bruge sin bil lidt mindre, end jeg gør med min BMW. Ja. Men det er lige præcis derfor, jeg ikke bruger den som en investeringsting. Jeg vil bare nyde den. Ja. Fair nok. Men altså, min BMW har også gjort 340.000, så... Åh, ja. Sådan en række 6, ikke? Det er altså fandme bare en smuk konstruktion. Ja, det er en dejlig harmonisk klang, sådan en spytter, altså. Ja. Det er ikke fordi, at volumen er ret høj, men man kan bare høre, den er sådan en snærende, knurrende lyd der. Det er det lyder fandme godt. Det er jeg helt enig med dig i. Kommer der en lokal Fabia der? Ja, far på. Frederik, for helvede. Ja. Fortæl mig, hvordan du synes, den her bil den kører. Den kører fuldstændig fantastisk. Åh, ja, sådan. Ej, den lyder kraftedeme godt. Den lyder godt, den trækker godt. Ja. Alting er bare placeret lige der, hvor du gerne vil have det. Du kan nå gearstangen. Pedalerne er sat fuldstændig perfekt op. Rattet er lige foran dig. Den kører fantastisk. Fedt. Det er glad for, at du synes. Jeg synes også bare, at den her jeg synes, den er sprød. Det er den også. Det er en lille, sådan en lille lækkerbisken, ikke? Jo. Ja. Og den reagerer knivskarpt på alle input. Du kan mærke, at den ikke har den her lange, stabile akselafstand, at den simpelthen bare har lyst til at dreje sig om dig som aksel. Det er skønt. Jeg synes også, altså det der med, at den er rimelig løs med baghjulene i dag. Det er meget glat i dag. Ja. Det får vi at vide i de første tre gear i gearkassen. Det fortæller den gerne. Ja. Jeg synes jo, det er et super fint afsæt i forhold til det der med at investere i en bil, som man kan være glad for, men som måske også kan tjene dig nogle penge på sigt. Ja. Og det var det, jeg sagde til dig tidligere. Det er jo CoLab i dag. Ja, ja, det så derfor så har jeg fundet en fyr, som vi skal ud og besøge. Han ved i hvert fald mere om økonomi, end jeg gør. Okay. Og så er det den højre port. Det siger jo heller ikke. Velkommen. Hej Anders. Hej. Tak fordi I måtte. Velkommen til Garage. Hej, godt Anders. At se dig, Frederik. Længe tak for siden. Ja. Velkommen til. Godt tak, I har fordi, taget. Vi må besøge dig på dit nye arbejde. Ja. Eller arbejde. Det er jo bare hygge. Det er jo klubben. Det er jo klublokalet her. Ja. Anders. Mm-hmm. Vi har taget den bil med, fordi at i dag synes jeg, at det skulle handle om investeringer. Ja. Og jeg har jo en privat økonomi, der ligner, det ved jeg ikke, en narkoman. Altså, når jeg får penge, så forsvinder de igen. Kan man tjene penge på at købe en bil, eller skal man bare sætte det kan man jo i princippet godt. Ja. Men det er jo... Man kan sige, hvis man for eksempel købt aktier eller sådan noget, så er der jo muligheden for, at det kan svinge, hvor man kan sige, med biler, så, som I jo godt ved, så kan det jo også bare gå galt af alle mulige andre grunde. Eller man kan ende med at købe en bil, der er dårlig, eller der er tidligere skadet, eller sådan noget. Så jeg vil sige, det er ikke uden risiko at investere i biler. Til gengæld er det jo ret sjovt, hvis man er bilinteresseret. Ja, præcis. Ja. Altså, hvad siger du til sådan en her, en 135i? Ja. Er den med manuelgear, eller? Ja, yes. Er det? Nå. Ja.
Den, stop. Ja. Den har kun kørt 80.000 km. Okay. Den får 12. Ja. Jeg synes dengang, og jeg synes stadigvæk, at den er vanvittig fed. Ja. Altså jeg tænker, hvis du kører en Ferrari eller Porsche og parkerer den et eller andet sted, og så ikke kigger til den de næste 15 år, så kan du måske godt tjene penge, næsten uanset hvad, ikke? På nogle af dem jo. Altså det er jo selvfølgelig lidt svært at forudse, hvad der lige sådan kommer til at hitte om 5-10 år, men sådan ud fra hvad vi har set de sidste 5-10 år, så jo, så er det sådan nogenlunde rigtigt, kan man sige. Har du tip til, hvad man kunne købe, hvis ikke man var millionær? Altså noget, som er sådan lidt mere til at... Hvad koster den her? Er det sådan noget 200? Altså den er jo... Det er en leasingbil, ikke? Det er en leasingbil. Med afgift, men det koster sådan noget 360 eller sådan noget. Ja. Og hvis der havde været en 1M, ville den koste sikkert nærmest det dobbelt. Så koste det samme uden afgift, ikke? Ja. Man kan sige, jeg synes, den er sjov, den her, fordi den står lidt i skyggen af den, der hedder 1M, som jo er... jeg er ikke engang sikker på, at en 1M egentlig er mere sjældent. Jeg er ikke sikker på, at man kender produktionstallet på 135i coupé med manuel gear, men jeg har en formodning om, at det produktionstal er nok lavere end på en 1M. Ja, måske. Og det, der er interessant ved 135'en, er jo, at den kom med Steptronic eller automatic gear eller et eller andet. Ikke? Så hvis man kan finde manuel gear udgaver, så tror jeg, at man har noget. Jeg er ikke sikker på, at du bliver millionær. Nej. Men... Altså mindre kan jeg også gøre, men jeg vil da sige, at det her er sgu da et skidegodt bud på en bil, som, hvor flere kan økonomisk være med, og som ikke er en Porsche, og som ikke er en. Ja. Fordi jeg tror, hvis du køber en Cayman, som jo måske er det, eller en Boxster, som er det, den svarer til, så er jeg bare ikke sikker på, at din økonomi... Altså sådan, jeg er ikke sikker på, at det bliver et bedre kort, fordi jeg tror, at de fleste Porsche, der stiger, det er jo typisk noget med motoren helt bag, altså en hjælp. Ja. Så det er sgu en ret spændende bil, I har valgt. Et godt råd er jo, find den bedste bil, man kan, eller find sådan en ligesom den her, der har gået 80.000, som er relativt sådan lave kilometer. Ja. Men hvad skal man gøre for ligesom, at sørge for, at den i hvert fald ikke bliver mindre værd? Man kan sige, man skal jo passe på sin bil, og for nogen betyder det jo noget andet end andre, men man kan sige, for mig betyder det jo, det der med at køre igennem en vinter for eksempel, det er jo sådan noget, der kan være med til at æde en bil ret hurtigt. Ja. Man kan sige, en 135i er jo en nyere bil, altså så gammel er den jo heller ikke, så det er jo ikke sådan, den ikke kan holde til at køre vinterkørsel. Men når du kører den ud i salt, så er det bare noget, der æder metallet. Det er jo ikke så, det er jo måske ikke lige så vigtigt på den lige nu, men det er jo det der om 10 år, om 20 år, hvordan ser den så ud. Så jeg vil sige, en ting man kan gøre, det er jo i hvert fald at køre noget, nu det her er jo en leasingbil, køre noget sæson, leasing, så kører den om sommeren, stille den væk om vinteren, hvis man kan tillade sig det. En anden ting, det er jo at finde nogle specialister, der kan holde den serviceret, hvis ikke. Altså, man kan sige, man taler jo altid om autoriseret service. Jeg er ikke, altså med specialbiler af den her kaliber, så er jeg ikke engang sikker på, at autoriseret service måske er så vigtigt. Nej. Det er mere vigtigt at finde nogen, der kender der ved, hvad de laver. 135'eren. Men man kan sige, der er jo ikke så mange af dem her, men 335'eren har samme motor, og det er jo fuldstændig samme teknik, så find nogen, der kan det, kan man sige. BMW-folk, BMW-eksperter, dem findes der jo rigtig mange. Har du nogen bud på, hvad man kunne kigge efter, hvis det var noget, som ikke... Altså andre modeller? Ja, altså noget, som er til at betale i dag, men som altså, måske ikke altså, bliver mindre værd. Ja. Altså jeg synes jo meget sådan noget... nu har I den her med. 135i, så sådan en sportscoupé, men stadigvæk plads til 4. Noget af det, der er begyndt at komme meget frem, det er jo også en Audi TT. Altså, hvor det er sådan, det er ikke en særlig spændende sådan, køredynamisk bil, men det er en ret fed sådan, design-klassiker, kan man sige. Jeg synes, mange af de der hurtige hatchbacks, og hvor man kan sige, Golf GTI er jo ligesom én ting af det, men jeg tror, der kommer jo ligesom sådan en overklasse. Golf R32 og måske nogle Audi S3 og... Focus RS, sindssygt godt eksempel, lavet i sådan en relativt begrænset oplag, var jo sindssygt specielt, lyder jo skide godt. Ja. Focus RS er et rigtig godt bud. Man kan altså også sige, Focus ST er den, hvis ikke budgettet er til en RS, fordi der er ret store. Ja. Hvad med en Fiesta ST? Altså den seneste generation? Det er jo ikke fordi du ikke kan investere i det. Det kan du givetvis godt, men dit udkomme vil ikke. Nej. Du skal jo sætte x 1000 kroner af til bare at servicere den ordentligt. Og hvis du investerer i sådan noget som en Fiesta ST, så er du nede og investerer i en pulje, hvor man kan sige, det kan hurtigt blive et op af de her serviceudgifter. Ja. Så man kan sige, hvis du udelukkende er i det for investeringens skyld, så vil jeg anbefale, at man skraber alt det økonomi sammen, man overhovedet kan, og så ligesom sætter alt på et bræt. Det der med at begynde at have en garage, som, altså det har jeg også selv haft, men lige pludselig har man 4-5 biler, de skal alle sammen serviceres, de skal alle sammen, men der er ingen af dem, der repræsenterer en stor værdi. Nej. Det kan godt være problematisk, hvis du gerne vil investere i biler. Ja. Og hver bil skal stå et sted, og den skal have forsikring, og den skal have, så hold dig til at købe
Lidt, men godt. Ja, okay. Og rigtig godt. Mm. Anders, nu nævnte du før, at det er en sjov måde at investere sine penge på. Og så er det tænkt, at det er vel kun sjovt, hvis man faktisk også har lov til at bruge bilen lidt. Eller, det er vel en tese. Men det er jo der, hvor det bliver sådan lidt en selvmodsigelse, ikke? Fordi at en bil har en værdi, fordi den ikke har kørt så mange kilometer. Ja, for det var nemlig, at lige så snart du kører kilometer, så begynder værdien at fade lidt. Er der en balance i det? Er der et eller andet, hvor man kan sige, at det er godt, hvis den er under et eller andet i forhold til sin alder? Altså, hvis man spørger din chef, Mikkel Thoms, her, så siger han jo, at værdien ligger i Ferrari, der har kørt under 50.000 km. Jeg tror, hans Ferrari har kørt 49.000 km. Og han har ikke kørt ham meget i mange år. Og nu stoppede han. Okay. Og der kan man sige, at det er jo sådan set også rigtigt nok, at der ligger noget værdi i nogle... Der er ligesom nogle magiske tal. For en Ferrari kan det sagtens være 50.000. Ja. For en Lamborghini er det måske lidt højere. For en Borgia er det højere endnu. Ikke? Mm. Men du har fat i noget, der er sådan kernen i det, hvor man kan sige, det er jo ikke særlig sjovt at investere i biler, hvis man ikke kan bruge dem. Nej. Det er der i hvert fald nogen, der vil mene. Mm-hmm. Altså, jeg vil sige, jeg har haft en gammel BMW, ikke, eller lidt anderledes end den der, men som jeg havde i mange år og aldrig brugt. Og tjente nogle penge på den, men jeg brugte den ikke. Og det er jo ikke den samme sjov. Altså, nej. Det er der jo ikke noget sjov i rigtigt. Ja. Ikke rigtigt. Det er jo ikke sjovt på samme måde. Ikke hvis man er bilentusiast. Nej. Men så tænker man jo ud fra sådan en økonomisk betragtning. Mm. Og i den betragtning kan det jo være rigtig klogt. Mm. Køb det ind, stille det væk. Bestemt. Ja. Men jeg vil sige, jeg har drømt om den her, siden jeg kørte den dengang, men har også drømt om 1M'erne, men man synes, det der har afholdt mig fra dem, er, at de aldrig faldet i værdi. Nej, altså, sådan, nej, de præcis. Har altid haft minimum den værdi, de havde, da de var nye. Ja. Og det er jo der, hvor så går der lidt for meget jyde i den hos mig, at det skal ramme en bund. Ja. Og hvis ikke det har ramt nogen bund, så hopper jeg ligesom ikke på. Men hvornår ved man, den har ramt bund? Når du synes, den er billig. Altså sådan, når du begynder at sige sådan, her får man meget bil for pengene, eller meget sjældent bil for pengene, så vil jeg sige, så er det der, hvor man skal til at overveje, om det har ramt bunden. Ja. Der er jo mange biler sådan noget. Nogle biler rammer bunden, og hvor der er et stort udbud af dem. Man kan sige sådan en Focus RS, der findes jo nogle Focus RS, men sådan noget som en Alfa 147 GTA. Ja. Du ved, hvornår har den ramt bunden? Ja. Det vigtige med den er, finde en. Ja, som er en, der er god, så er det måske ikke så vigtigt, om du har givet 10.000 euro eller 15.000 euro. Bare at finde det rigtige eksemplar. Ja. Så der er jo mange gode bud. Jeg tror, et bud, der vil være, eller en ting, der skal være, der er værd at huske på, det er at få noget hjælp. Altså sådan vil jeg helt klart sige, fra sin omgangskreds, eller fra en klub, eller fra en. Det altså der for at sikre, at det er en rigtig bil, eller... Ja, det der med at tro, at man er verdensmester, uden at være verdensmester i biler, det tror jeg, man skal passe lidt på, fordi det kan altså godt betale sig at bruge, lad os sige, 5 eller 10.000 kroner på at få noget professionelt hjælp, eller få bilen tjekket igennem på et frit værksted, der giver dig en ærlig mening. Ja. Fordi de kan jo gemme på rigtig meget, og du ved, sådan en bil her, 300 heste bagstræk, manuel gear, det er jo sådan en, der potentielt kan være endt i hegnet på et eller andet tidspunkt. Og hvis du får en, der er skadet eller har været skadet, så har den bare ikke den samme værdi. Nej, det er klart. Og i nogle lande, der bliver det ikke, hvad kan man sige, lukket i bilens papir. I Tyskland, så er det meget normalt at gøre det, men ikke alle steder. Nej, okay. Men jeg vil sige, det er et sindssygt godt bud. Et meget sådan atypisk bud på en samlerbil. Og en diskret samlerbil, vil jeg sige. Mega fed. Jeg er vild med. Så din vurdering er, at den her, den kunne godt stige i pris? Den kunne sagtens stige i pris, men... Jeg tror ikke, du bliver millionær, men den kunne sagtens stige pris, så hvis det er det, så tror jeg godt, det kunne løses. Man kan sige, at du kommer også til at have nogle udgifter samtidig. Mm. Man kan sige, at måske har du bil gratis, når du ved. Det har jo også en værdi. Ja, helt sikkert. Ja, så tror jeg faktisk, at vi kan lukke hjelmen og sige tak for i dag. Du skal bare lige... Der er én ting, du skal. Du skal give den en karakter. Ja. Det er ikke særlig svært. Den får 9. Nå, for den 9? Den får 9. Til at give den 7, ikke? Jo, men den her er også bedre end det meste andet, vi har kørt i. Ja, tak for i dag. Husk at se den her bil på Biltorvet eller hos Repeatly Leasing. Og tjek med næste gang, når vi laver mere om brugte biler.